Jeg står lige over ved en god bekendt, og man skal altså ikke tage fejl af Works. De får noget kritik nogle gange, men det her det er en ældre model. Den er 3-4 år gammel, og den saver sig bare igennem det her græs. Så de kan altså godt, selvom alderen begynder at trykke. Og vi kan se græsset her, det er faktisk ret langt, og alligevel så er der overhovedet ingen problemer. Så det er en fornøjelse at se.